Velkommen til Tour de Farm. Udbyttekongerne skal i den her sæson rundt og kigge til nogle rigtig dygtige danske landmænd. Vi skal ud og kigge på nogle af de afgrøder, de dyrker, og de kommer til at dele lidt tips og tricks ud. Så hop med, så må vi ud og se, hvad der sker. Nå, Henrik, hvor er vi taget hen i dag? I dag er vi taget på Lolland. Vi er taget ned til Jonas Rubæk, og vi er faktisk i den nordøstlige del af Lolland. Ja. Helt ude på hjørnet derude. Okay, okay. Og det, vi skal ned og se på i dag, jamen, det er jo Lavrete. Det bliver skønt. Malby. Ja, det bliver fedt. Det bliver fedt. Jeg hedder Jonas Rubæk og driver et landbrug her. Vi er lige nu på nærmere Viksnes. Jamen, det, der gør mig glad i hverdagen, det er, at jeg kan være tæt på min familie og drive min virksomhed sammen med den, og have min base helt tæt på, for at kunne nyde min hobby og min hverdag sammen i en køre. Jeg synes jo, foråret er en fantastisk årstid, når vi går med fra lidt vinterdepression, og det har været koldt, og det har været trist. Ja. Vi kommer frem til, at vi får nogle lyse morgener, og vi får nogle lyse dage, at man kan mærke, at det hele det springer ud, og hvordan energien den kommer tilbage fra, når først bjørnen den kommer ud fra sit vinterhi. Vi har god kapacitet, så vi vil gerne vente på jorden rettidig, og så lige så snart den er tjenlig, så er vi også klar til at køre. Jamen, jeg har valgt Lavrete igen i år. Vi har haft den et par år at dyrke, og det er en sort, som malterierne og grovvaren kender, som er til at sælge flere forskellige steder. Vi er kommet ud i Lavrete-marken, og det er et fantastisk såbed, han har fået lavet herude lige efter påske her, sådan set, før der kom vand. Hvad skal vi lægge mærke til omkring såning her, Henrik? Jamen, det, der er rigtig vigtigt at lægge mærke til, det er jo for det første, at vi ikke får det sået for øverligt, men det skal heller ikke være for dybt. Og vi har lige været hen og rode lidt, Jonas og mig og dig, vi har lige været hen og rode lidt, og vi kan se, at det ligger der en 3-4 cm dybt, og det er fuldstændig optimalt. Det vil sige, jo senere det bliver, jo øverligere skal det op, fordi vi ved, at når det ikke bliver kørt så dybt i, så busker det sig lidt hurtigere og lidt kraftigere. Så, men det her det er perfekt såbe, vil jeg sige. Ja. Den har en meget kort sæson. Og den kan jo gå hen og blive endnu kortere. Altså, vi får vand, og vi har koldt vejr lige nu. Ja. Hvad tænker du med såmængde? Det, man hele tiden skal holde fokus på, det er faktisk, sørg nu for at få øget usædsmængden. For vi ved, at jo senere såning, jo mindre buskning og jo flere sideskud kommer der på, så skal vi have nogle flere planter. Ja, så vi skal simpelthen have flere planter til at lave noget aks. Ja, så det vil jeg egentlig umiddelbart gå ind og anbefale, for det er hammerende svært at stå hernede på Lolland og give en god anbefaling til en, der bor oppe i det nordjyske. Men gå nu ind på vores såsæskalkulator på Lavrete, fordi der har vi egentlig en, der kører lidt efter postnummer. Og det vil sige, så tager den i udgangspunkt i grejdagene. Så brug nu lige den, skæl lige til den, men husk, få nu det der antal af kerner op. Jamen, den har fået en god start her. Ja. Hvad siger vi så længere hen nu når også, hvis vi kigger på sæsonen allerede nu, i forhold til svampebehandling og vækstregulering? Jamen, tænk nu en gang vækstregulering ind. Og her der siger jeg jo gerne 25-30, altså begyndende strækning, der giver vi den en lille smule mortis og starter den op på. Sådan så vi er sikre på, at vi får en god stabilitet i den nederste del af planten. Og så følger vi den op igen. Og der vil jeg gerne sige 37-39, så kører vi lidt mortis og lidt serone igen. Så har vi den øvre del af strået, plus vi har lidt imod aksnækdækning. Jeg håber, I har fået et godt billede af, hvordan Lavrete er blevet sået her på Lolland. Om 14 dages tid, så tager vi til det jyske og kigger på hybrid vinterbyg. Vi ses!